Og velkommen til Kaspers Køkken. I dag, der skal vi lave noget, ja. Åh, oh, for satan, mand. Hvad laver du? Hvad vil du smage den her vartykke? Og for helvede, det går ondt, mand. Hvad f*** mit øje, mand. Nå, men i dag i Kaspers Køkken, der skal vi prøve at lave pizza pockets. Nu tænker du nok, nå, Kap, nu er du da inde i et nyt køkken. Ja, jeg var ligesom nødt til at skifte køkken, fordi jeg kunne ikke få fred i det andet. Videoen i dag, den er sponsoreret af Pizza Pocket. Skal vi prøve at lave, og jeg vil prøve at lave min egen version af dem og blande dem og se, om jeg ikke kan gøre dem endnu mere drengerøv, end de lige allerede er. Bare lige for at slå det fast, så er videoen i dag sponsorated by Pizza Pocket. Lidt get the spots, mand. Hvem vil ikke have sponsor af, hvad hedder Frysepockets pizza er der? Pizza Pocket, vejen frem, hvis du vil have et bedre liv. Så skal du spise Pizza Pocket. Det er noget, jeg siger, det er ikke noget, de har sagt. Today's video is sponsored by Pizza Pocket. Ja, så tror jeg, vi stopper, vi har fattet det. Så tænker du nok, men Kat, hvad fanden er Pizza Pocket overhovedet? Og det vil jeg vise jer. Du kan få Pizza Pocket med pepperoni pits, margarita pits, prosecutur. Det er bare skinke og ost. Sygt drengbrøv. Sjovt, at de kalder det sådan noget når det er skinke og ost. Det er bare sygt drengbrøv, sådan italiensk. Nu. Altså, hvordan er det, man laver det? Og nu vil jeg lige vise det, inden at vi hopper ud i og lave den vildeste pizza. Der er nogen sådan, for satan, jeg ridsede mig i hovedet. Det er for helvede. Det vi gør, det er, at vi åbner her på varmluft, mener jeg det var. Omkring 200, lige lidt under. Åh, nej, Kat. Jeg har ikke mere bagepapir. Hvad gør jeg så? Det er der tænk på, for Pizza Pocket er så sygt smarte, at du behøver ikke bagepapir. De er allerede i bagepapir, så nu skal I prøve at se, hvad man skal gøre. Nej, jeg vil have Pizza Pocket. Hvad kan... Det kan ikke passe, men det er rigtigt nok. Du smider dem bare ind i ovnen. Og så lukker du. Uden at gøre noget, så skal de bare lægge den i. Jeg mener, det var 18 minutter, der stod cirka. Kæft, det er nemt, mand. Ah, Kap, nu tager du også ved snablen, gør du ikke? Du kan ikke bare smide papir ind på den måde. Men det er fordi, at i det her papir, som vi kan se her, der er der sådan små, bitte mikroskopiske lufthuller-agtige noget, jeg ved om noget, nogle rigtig kloge mennesker har lavet, som gør, at du skal ikke åbne eller noget. Du skal bare smide den sådan her 18 minutter, og så er der fandme en med pizzapak. Der skal du aldrig nogensinde tænke på at have bagepapir igen. For det glemmer man altid, og så står man der og laver det på sådan en brædpande, hvor der ikke er noget bagepapir. Og så ender man fuldstændig med bare at få pizzasauce ud over det hele. Det sker ikke med den her, det sker det ikke. Pizza, nugget, pocket. Så kommer ovnen! Hvis du ikke ejer en ovn, eller lever i det andet, århundrede, eller på en eller anden måde ikke lige har adgang til en ovn, så kan du også bruge en mikrobølgeovn. Måden, hvorpå man laver det, det vil jeg også lige lave, så jeg lige kan teste, hvordan den smager, når det er mikrobølgeovn, den laver på, det er at putte den på en tallerken, og så give den 3 minutter. Så er der pizza. Margarita. Så dog af, mand. Skænke mosk. Satan. For satan. Mumme. Så er der pips. Man kan bare tage dem ud i posen. Det er ikke engang, fordi de er så varme igen. Det er mærkeligt. Nu skal vi smage. Ja, jeg havde ikke lige nogen energidrik, så det blev lige en kold piler. Vi skal lige bare hurtigt smage det, så vi kan få lavet vores egen op. Men se, så er der en lille pølse, der stikker ud der. Det er pepperoni. Jeg har lidt en teori om, at dem, der er lavet i ovnen, er lidt mere sprøde. I smager vel af det samme. Og frøde op. Der er meget ost i det, fandme frøde. Det er bedre i det her, det er sindssygt. Jeg har lige taget den ud af ovnen næsten. Og jeg kan overhovedet ikke, altså jeg brænder mig ikke på nogen måder. Ja, jeg ved ikke, hvordan det kan lade sig gøre. Den har været i ovnen i 18 minutter. Okay, jeg har faktisk regnet med, den vil være helt hård. Det er den slet ikke. Okay, den er spændt på. Og så kan man bare gå og æde den sådan her. Det er jo sygt drengerøv, det er. Bare have den i pocket, i lommen. Ja, man skal nok ikke putte den i lommen. Ej. Fuck, det er drengerøv her. Kom bare lige have den med sådan her. Så skal vi lige have det, så tager vi lige op i lommen. Pizzapakke. Ej, det er fandme med godkend. Det her, det er satanæ med godkend. Og de koster en 10'er kun. Så vidt jeg har forstået så, Fatsa og Q365, mener jeg den hedder, de tæller Pizza Pocket. De har dem her. Sygt drengerøv. Det er fandme med 500 IQ mad, det her. Den der med skænke ost. Jeg kan bare se, der er... Ej, der er bare skænke i det, ikke? Det har også smag. Det har sødt smag. Det smager ikke kun af tomat. Det var jeg sådan lidt bange for, så man overhovedet ikke kunne smage forskel på dem her, men det kan man bare. De er sødt. I de her, jeg gør. Fuld drengerøv. Der er fuld plade på dem her. Sygt drengerøv. Det er margarita.
Man kan smage tomaten der, og 100 på pepperoni eller skinke og osten, det er min yndling. Så jeg ved ikke helt, hvad for en dag nu, om det. Jeg tror måske, det er pepperonien. Det var bare ved de der 18 minutter der. Osten den bliver heller ikke så flydende, at den ikke sidder fast. Det er fandme lag godkendt. Det er ikke det, videoen egentlig skal handle om, kun nu har vi smagt dem bedømt, at de er fandme gode. Hvis du lige vil bare sidde og spille Among Us og sådan noget, eller bare du vil have drengerøv på og sådan noget, tag sådan en der, tag lige 3, tag lige 5, tag lige 10, okay, hvor mange du lige kan spise, ind i ovnen med dem. 18 minutter, og så er der pizza pocket. Bare se ved de bord. Hvad så, drengerøv, er I klar? Hvad skal I dele, eller hvad? Har jeg tænkt mig, at jeg vil prøve at se, om jeg ikke kan gøre de her ultimative drengerøv. Nu har jeg sagt, de er drengerøv. Ja, det er de. Jeg vil gøre dem endnu mere drengerøv. Og til det, der skal vi op i køkkenet, og så skal vi have gang i det hele store show. Jeg vil nemlig vise, at jeg kan lave pizzapocketerne endnu mere drengerøv, end de allerede er. Til det, der skal jeg bruge pizzapocket. Ved med en tafsel, en af hver pizzapocketerne her. Nogle æg, noget panko, så skal vi bruge ikke en, ikke to, men tre olier. Til det her, der har jeg fundet verdens største gryde. Altså, den skal vi bruge. Så tænder vi den fuld skrue på den. Der har vi det her olie her. Der har vi 3 liter. Det fyrer vi bare op. Der skal bare masser af olie i. Så skal det bare lige få lov til at varme lidt op. Imens så gør vi vores pizza pakket ultimative tårn klar. Jeg tænkte, hvordan gør jeg dem her mere drengerøv? Og der kom jeg op på, at der kun er én mulighed. Det er, vi tager en af hver, så der er alt det, der godt for alle verden og masser af ost. Så gør vi det her. En af hver her, det er pepperoni, margarita her, skænke ost her. Så har vi hver især en her, og så lægger vi dem sådan her. Så tager vi vores grillspyd, eller hvad man nu vil kalde de her spyd her. Store tandstikker kan det jo også være. Så jager vi en ind der. Bare lige for drengerøvs skyld, så jager vi lige en ind i midten her i det hele. Kasper, hvad fanden er det der? Ja, det får jeg se nu. Det vi gør, det er, at vi har sådan en gryde her. Så tager vi nogle æg. Kæft, hvad fanden er det for pisgris, mand? Med en kugle indeni. Det her kraft, han aldrig set. Man risikerer at få den kugle galt i halsen, eller hvad? Så vi gør det der, så vi bare hjerner det her rundt. Jeg skal bare helt tæt til ud det her, for jeg skal selvfølgelig ikke blive flødeskum. Når du har gjort det for mig. Ja, det ser fint ud. Så tager vi vores pizzapakke her, så propper vi dem egentlig bare ned. Jeg har lige proppet det op i sådan en skål, eller ikke jeg, men det her op i sådan en skål her. Vender vi det lige sådan der. Sådan sammen har jeg brug for en pizzapakke. Vi er lige ved at lære det. Sådan her, det bliver godt. Så skal vi skal egentlig bare have det her æg her ud over det hele. Hvis man har en mere nem måde at putte æg ud over det hele på, så skriv det gerne i kommentarfeltet. Den får lige lov til at stå lidt her. Lige her æg. Så har vi vedmel. Jeg er det eneste, der hader at åbne de her poser her med vedmel. Ah! Så skal jeg bare lige lidt vedmel op i her. Og så tænker I nok, jeg ved hvad der skal ske næste gang. Gør du nemlig, det skal jeg over i her. Og der skal vi egentlig bare have mel ud over hele den her. Får vi lige gjort. Så har vi fået mel ud over hele dyret her. Så skal vi have det over i ægget igen. Og der gør vi bare ligesom sidst. Meningen er bare, at der skal så meget æg på som muligt. Nå, vedmelet har været at komme på. Panko. Det skulle være lidt ligesom rasp. Jeg har bare set, at det fungerer nogle gange bedre, når man frityrestejer. Det får vi lige hældt op her. Jeg aner ikke, hvordan det fungerer. Ja, der røg lidt panko på gulvet, jo. Når vi mener, at ægget har fået det, at det er kommet på, som det skal, så skal det egentlig bare over i bankoen her. Og der skal vi bare have godt på. Det skal bare sidde så godt som muligt fast. Ude i begge ender, som man siger. Og hvis man vil, så kan man frøse den lidt og lige give den et dobbeltlag med æg og panko her. Men jeg tror faktisk, det er fint. Nu er vi klar til at få tyrestreg vores svin, så det skal vi bare have over i vores varme frityrende olie nu. Den er ligesom klar her, svinet. Og den skal op i her. For at tjekke, om det her det er varme, så laver vi lige den gode gamle. Lige en pinde i. Kommer der bobler? Ja, der kommer de stille og roligt, kan I se. Og det bobler rundt om pinden, så man siger, så er der gang i sengen. Ah, okay. Hvis I skal lave det her derhjemme, så lad være med at lege med frityre, hvis I ikke er gamle nok. Det er sygt farligt og varmt. For jeres forældre til det, så behøver I ikke selv at gøre det. Så kommer den i. Jeg tror faktisk godt, det må have været. Jeg rykker noget olien over for den store grude over en lidt mindre grude her. Og nu prøver vi at dyppe det ned. Er I klar? 3, 2, 1. Ready to launch. Sådan der. Jeg kom faktisk i tanke om, det er bedre, at den faktisk lige får lov til at stå lidt. At det ikke bare det der, hvor den bare
med det samme bliver brun og sort, og jeg ved ikke hvad, fordi jo længere tiden egentlig får lov til at ligge ned i det varme olie, så kan det også komme ind og nå ind til inderkernen af det hele, og det er meget vigtigt. Nu bobler det i hvert fald op her. Det er fars suppe her, den får lige lov til at suppe løs her, så skal vi smage lige om lidt. Okay, det her panko her, det fungerer faktisk sygt godt. Så har vi vores drengerøstårn her. Det ser faktisk sygt frød ud. Vi bare prøver at skære direkte over. Se om den har fået nok. Det dufter sygt frød. Åh, det er varmt. Det har taget længere tid end de der 18 minutter, det tog at lave i ovnen. Og meget længere tid end de 3 minutter i mikroovnen. Ja. Jeg havde muligvis ikke forestille mig, at det vil se så frødret ud her. Både skænken, mosten, det hele. Det hele er der. Det er langudkendt der. Hvordan fanden? Det er en succes. Det kan man nok godt. Det havde måske været nemmere bare at varme tre af dem i ovnen og klaske sammen. Hvis man vil gå fuld drengrøv, så kan man da lave den her. Det er fandme. Hvis jeg skulle være helt ærlig, så havde jeg sgu ikke regnet med, at det ville smage så godt. Men der er nok ikke noget, der kan slå Pizza Pocket ud. Jeg vil sige tak, fordi I så med på den her video. Jeg vil sige tak til Pizza Pocket for at have sponsoreret det her drengerøvssnack her. Hvis I vil prøve Pizza Pocket og prøve at smage dem bare som de er, uden I behøver at gøre alt det her magtværk her, så er I på tilbud i Fakta og Coop 368 til en 10'er. Det burde de meget gerne være. Gå ud på jagt efter dem og prøv at smage dem, og så skriv ned i kommentaren, hvad for en I bedst kunne lide af de her Pizza Pockets her. Tak fordi I så med. Vi ses en anden god gang. Hej hej! Pizza Pocket! Du kan sgu da ikke have cheeseburger for helvede!